Hej! Ja, vi er i gang, mand! For helvede! Nej, mand. For fanden starter inden jeg når. Jeg nåede ikke at blive klar, og nu får jeg OBS op også. Ja, det er dejligt. Dejligt. Så, velkommen til endnu en episode af GHB 2.5. Hvor vi er i gang med at lave ting og sager. Yeah, yeah, vi er i gang med at kolonisere os, kan man sige. Ja, vi er blevet nybyggere. Vi har en ekstrem vild farm her med jordblokke og et får, så det er godt. Det går faktisk ret godt. Vi har fået bygget en stabil madkilde nu, tror jeg. En dejlig kofarm. Den ko, der skal blive stor, før vi kan teste. Jo. Man kan sige, den kan ikke se weeden mere, tror jeg, fordi nu der er en... No, der bare kan... lad være med at gå med ved i hånden. Nej, nu brændte den op. Ej, gæk for helvede. Rip koen, det var for gæt. Helvede, mand, så er noget pisse og brændt. Hvordan kan den nu helt det op? Den fordi den, den hopper op i vandet. Nå, den overlede kraften med. Hold da kæft. Det er en hardcore ko. Det er en incredible cow. It's a hardcore cow. Men hvordan undgik jeg det her problem tidligere, da jeg lavede den her farm her? Det har du vel ikke gjort. Kan du... Hvor stor er... Hvad hedder det? Zonen omkring koen? Jeg ved det ikke. Prøv at kigge dernede, hvad der sker, når jeg går herop og giver den her... Ja, den går efter. Den går efter. Går der i den, eller? Nej, den hoppede op i vandet, tror jeg. Okay. Og fik et skade. Ja. Jamen, så giver vi lige dem her ned i bone meal, så vi lige kan få det. Yes. Ja, mand. Let's do that. Jeg gider ikke til at kunne slå mere græs, hvis der du bare giver bogmil der, så... Ej, det er dumt. Det er dumt. Så lige fikse sådan af. Fuck der, mand. Hvad fanden? Hvad er det? Det er for gæster. Cool, der står her. Det er Socialdemokraten, der kommer for at kigge på bilen, mand. Ja, mand. Så det hele, mand. Det er så hele. Hold da kæft, mand. Jeg er meget imponeret. Spawner der en ko udenfor, eller også sige? Nej, det er bare, der står bare. Vandrende, den fandt sig, hvad sker, hvad laver jeg derinde, mand? Jeg tror lige, bare lige for en sikker skyld, jeg er lige, mand. Fordi at så kan vi breed kørende infinite. Yeah, og ødelægge marken og alt det der. Ja, det var ikke mig. Kender godt typen der, ikke? Det kender bakler. Jeg ikke til det der. Det er bare bruger man bare tid på at bygge helt lortet op der, så kommer der sådan en noob der. Jeg skal bruge noget. Jeg er totalt typisk det der, ikke? Så nu kan jeg ikke bruge mere af det bog med, det skal vi gemme. Nå, men så next step, drenge, det er vel så, vi laver en træfarm eller andet. En træfarm? Skal vi lave en træfarm? Jo, vi har, vi skal have blandet træ, tænker jeg, eller hvad? Vi har både oak og birk, det er også har spruce sådan noget. Ja, ja, men faktisk ret heldigt, vi har... Der er sådan lidt af det hele. Og dark oak, det har vi lidt den vej, hvis vi bruger det nogensinde. Så ligger dark oak den vej, ved jeg. Det er det, vi er det pisse selv? Det var bare ude. Så det vi gør, skal vi bygge en farm, man har, så går jeg ned og miner lidt sten, nemlig, så kan jeg lave sådan en... Ja. Så tænker jeg faktisk, jeg har noget, jeg har en oaksapling her, det kommer vi langt med. Så kunne jeg lige løbe ud og nakke noget træ, tænker jeg. Jeg kunne nakke noget spruce, så kan du gå ind, så går du ind i skoven, Dennis. Hvad? Du går over skoven, så nakker jeg lidt spruce, så vi kan få nogle saplinger til det. Ja, det der dark oak, det er nok det pæneste, det ved jeg ikke. Vi kan også gå hen og hente, hvis det ligger lidt bag os. Men skal det være birke, eller skal det være dark oak? Det var det hele. Okay. Jeg ved ikke, dark oak, det er vel det der mest bedst at mene, du ved, fordi man kan lave fire ved siden af hinanden og få sådan en kæmpe træ der. Det kan du også gøre spruce, jo. Jamen, der er det træ, det bliver fuldstændig ukontrolleret. Det er det her, det spruce er nemmest. Jeg tror, det er spruce, du mener, er det ikke det? Ja, det er det, vi... det bliver ikke sådan en klods af skam og skrald, jo. Okay, nej, jeg har hugget noget. Fuck det, jeg tager det her. Tag noget uk også, tag noget uk også. Jeg tager det her. Kan du ikke bare selv bestemme? Jeg magter ikke det der, jeg skal stå og diskutere træsorter. Jamen, du ved, egetræ, det er jo fantastisk godt til at bygge med. Det har jeg nogle... Det har nogle kvaliteter, som man bare ikke finder andet sted. Godt, jeg vil forsøge at grave ud til den her Iron Farm setup, vi skal lave her til at starte med. Sådan. Vi ikke, hvad skal lave. Nu kan jeg så ikke, det er lidt dumt egentlig gøre det, fordi vi har ikke nogen muligheder for at få villagers lige øjeblikket. Ej, vi skal også lige finde en villager. Vi har jo ikke udforsket, vi ved ikke, om der er nogen villager i nærheden. Very stupid. Jeg har ikke rigtig udforsket området i hvert fald nu. Det har du ikke. Det er et kæmpe land, vi bor på nu, så. Shit, mand. Bliver lige rapet hårdt. Det lyder rart. Det lyder som en oplevelse. Jeg går lige herover. Jeg prøver lige at se, hvis jeg lige går den her retning, om der er noget villager. Det plejer jo altid at blive de her plains biome, de spawner. Det er en kæmpe plains biome, jo det. Det ville være sindssygt, der var en villager herovre. Det ville være fuldstændig sindssygt. Derfor jeg spawnede den ind. Så det ville være... Det ville være det epic spawn, vi har lige fundet her. Ja, det er jo stadig ikke noget spawn. Det kan det blive. Det ser ikke sådan ud, synes jeg. Det kan hurtigt blive, vi kan bare lave en kommando, så er det spawn.
Kan man ikke det? Lad os sætte Wordsport. Jeg ved, den virker. Bare for at fuck med det andre. Hvorfor har vi ikke snydt og lavet en Nvidia farm herovre, hva'? Nej, hvis vi... Kan du på det? Ja, det... Vi snyder på GHGX. Nej, vi snyder... Nej, vi snyder aldrig på GHGX. Nej, det gør vi ikke. Der var en lille sapling der. Det var dejligt. Nu ved aldrig på GHGX. Sådan ved det godt. Sådan hvis jeg så finder en Nvidia nu, så er det folk sådan en... Nå, du snyder! Hvad sker der, mand? Hvad laver I? Hvorfor gør I det der? Fucking aimbot, mand. Nej, der er sgu ikke, drengene, der er ikke noget synligt herude. Det var sgu da lidt deprimerende, det var det da. Jeg synes også, det er lidt øv, faktisk, fordi jeg havde forventet det. Så det er sådan, at vi har en ørken ved siden af, eller så må vi bare finde nogle zombier og dømme om. Bare gå på opdagelse, jo. Ellers skal vi være heldige, vi kan jo finde det der vildeste zombies, så skal vi have noget guldæble og noget weakness potion, tror jeg. Weakness potion, ja, men dem, altså, hvor fuck skal man nogensinde få dem? Jeg tog netop på et eller andet tidspunkt, tænker jeg. Ja, det er hurtigt fikset. Det er bare en portal. Bum, så er vi der. Ja, det er ikke så galt. Det er rigtigt. Vi har jo et pickaxes til at hugge obsidian med, så det er jo easy. Ja, man. Jeg prøver lige at løbe langt derovre. Det må vi skaffe os selv. Det er sådan nogle her steder, der bare skal være villages. Altså, det er en kæmpe åben planesbiomer, der er det er et enormt planesbiomer, der er bare alt andet villages. Den er kæmpe, mand. Man har bare hat villager, mand. Jeg har ikke set nogen villager her på serveren indtil videre, tror jeg faktisk. Jo, der er en bag Benny. Okay, det vildeste jeg fandt nemlig, det var nogen, jeg fandt igennem nogle zombier, jeg lavede om, fordi jeg fandt nogle zombier. Det var også sådan, jeg gjorde, fordi der var ikke nogen i nærheden af spawn. Jesus! Nej, jeg mener... Uden det, der bare spillet. Vi snyder ikke, det gør vi på GH-rocker, det har vi snakket om lige før. Hvorfor så? Hvad fanden lavede du? Der var lige hul. Ødelægger du terrænet, hva' din lille... Ja, grifer lige lidt der, du ved, så det ikke kan spores. I cannot find anything. Jeg tror også, jeg har fået vildt nu. Jeg giver dig nogle koordinater, hvis det er. Ja, absolut. Selvom det vil være det optimale sted for en village, så er der ikke nogen. Sådan er det jo altid. Du der problemer med at finde hjem, så... Hvilken side står solen op for jer? I øst, sjovt nok. Samme sted, som det altid har gjort. I øst. Ja, i syd. Don't be that guy. Hvis jeg så vender mig om, så... Ja. Nej. Er det stadig i øst, så... Fuck, er der, hvorfor er der ikke nogen store træer her? Hvad fanden skal der ske? Jeg kommer over til jer igen. Gør det, mand. Vi savner dig. Der var sgu da lige... Der var lidt flere saplings der. Der er lige noget cola her. Noget kugt der, ja. Ikke over på bordet, nu. Jeg har set dig med koordinater, du er helt lost, så... Jeg kan da ikke kigge på koordinater, mand. Jeg er sgu da pro Minecraft. Jeg spillede Minecraft i 4,5 år, men jeg er super pæk god til det. Du må bare stadig ikke finde hjem, så det er super... Det er sådan, vi... Det er sådan, en pro Minecraft er. Ej, jeg skal lige tjekke det her, så fejrer jeg lige vildt. Ja, man ses. Og så... Er det herovre? Jeg er et sted, bro. Er det, jeg kom fra, mand? Det må være herovre. Ja, men så er der sådan en episode, hvor jeg bare løber forvildet rundt og ikke kan finde hjem nogensinde igen. Det er jo også pisse hyggeligt. Very nice. Ja, det er de bedste episode, Klax. Jeg kan se nogle træer, der er blevet knippet herovre. Ja, der er det sgu. Har du fundet det? I found it, mister. Found it. Yes. Yes. Jamen, jeg skal skaffe noget obsidian så. Det er jo easy peasy. Ja, det kunne være, at skulle finde noget lava og noget vand, så. Jamen, det er jo så den lava har vi jo. Der ligger jo lava derovre, så vi kan jo hurtigt kan lave en netherportal. Der kan vi misbruge den fuldstændig, jo, der er jo en charmant table eller sådan noget, og så synes jeg, det er vand, og det ved ikke, om vi har. Det kan vi jo hurtigt gøre. Skal jeg over og hente noget lava eller noget vand? Jamen, jeg tænker, jeg bare kunne pølle vandet over den, så har vi jo... Det kunne vi selvfølgelig, det kan jeg lige gøre, så. Jamen, jeg er allerede næste over, du. Nå, hvad der var, så kommer jeg sgu lige over og hjælpe med en pickaxe. Totalt speedhack der, mand. Gør det da? Jamen, jeg fløj. Eller skal vi mene? Ej, men jeg er confirmed. Ej, men jeg er fløj. Du ser en skid, mand. Kan ikke bevise det. Jeg står ikke i chatten. Der er stadig ild herovre, by the way. Er der burning sensation eller noget? Ja, der er Asian sensation, ja. Ja, men... Asian sensation. Asiatisk sensation. Hvorfor sagde du stod herovre? Der var du jo ikke. Jeg er over ved lavaen, jo. Han er sikkert med i skoven derovre, vi sad og så på det skovbrønde. Hold nu op, mand. Jeg er derovre ved lavaen, som jeg sagde, hva'? Nej. Der er sgu da også lava herovre, ikke? Altså, det er meget tæt på, det er helt sikkert. Kæft, mand, det er bare ikke til at arbejde. Der er en heks derovre, den skal dø. Er der lava tættere på, hvor vi bor, eller hvad? Ja, lige ved siden af i stort set. Altså, der hvor vi startede med at stå og kigge over biome og sagde, ja, det er fandme pænt, den her, ja, det er fuldt. Der var en lavasø, der var i gang med at se ildstræerne, som du popper. Vi bor i en lige ved siden af en i Plainsbarn, der ligger en lige derinde. Ej, det er løgn, mand. Det er ikke løgn, det er fucking rigtigt, mand. Det er fucking lorteskrald, mand. Det er rigtigt, mand. Se, kan vi komme op her? Ja, det kan vi.
Det var bare parkour og brokker, ikke? Jamen, jeg brækker mig bare hele vejen herovre fra, så... Det gør det bare. Jeg kan mærke sprøjten, der kommer lidt. Ja, kan du dufte brækken. Hvor fuck var det der lave, du snakkede om? Jeg ved ikke, at det var rundt i skoven. Det kan være, at vi ligesom gik skyld lige før, så... Jeg har sgu ikke vildt. Jeg spiller Minecraft i 4 år, men jeg får aldrig vildt. Nej, god lej. Det er en god joke, ikke? I will never. Oh shit, piss. I found you. Ja. Oh shit. Var det i hvert fald ned og dø der? Jeg kan godt se dig derovre, om min hack har registreret dig, eller altså, det skal vi ikke snakke så højt om, tror jeg. Det der Gexray, du har aktiveret. Nu har jeg nok til en portal, faktisk. Som ikke kan ses i OBS. Ja, det er nice. Oh. Jeg fandt, jeg ikke er rundt i skoven for videre. Nej. Jeg har taget det hele. Jeg tænkte, det er dumt at bare dække alle lavaen til med vand. Det ville være sådan et douche, ikke? Vi har masser. Men jeg har nok til at lave en portal nu. Så lad os da gå og lave en portal. Hvor godt du kom. Ja, tak for det. Det var sgu fandme lækkert. Det var sgu nok sige. Det var dejligt. Det er bare så lidt. Den del af skoven her, det... Hvor er du henne? Nu er du væk. Ja, det er fordi, jeg er pro camo. Guy. Og det der. Ja, du ligner jo tre, så... I hvert fald så stor som et, så... Nå er du væk. Høj. Ja. Skaldet. Skaldet. Tre, der skaldet. Hvad fuck? Ja, det er efterår, ikke? Det er sådan noget, de har på Lolland. Hvor Tantan... Det er sådan noget crazy shit, Tantan oplever, mand. Eller så med fisk, eller han kan lave det på Bornholm hernede, så... Nej, det tror jeg, der er far, der selv ikke, vi har. Jeg har en sektor, så du bare gravel, så kan vi hurtigt finde noget. Bare finde et stykke gravel, det er sådan lidt... Hvis du bruger sektor til gravel, det er ingen sammenhæng der. Jo, fordi så får du flint. Nej, der skal da fortune, det er det, du mener. Åh, for helvede da også, du er så klog jo. Jeg er fucking klog, du har spillet Minecraft i 5 år snart, ikke så? Ja, men... Ja. Der er overhit, der lige med en år, det er. Tysk. Nogen, der kan finde noget gravel, så... Jeg har lige fundet noget gravel inde i en bjergvæg, og så er de i gang med at klampe op. Så haps der kom tilbage for helvede. Jeg er sgu da på vej, hvad tror du, jeg laver, mand? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg laver lige den der portal, altså. Jeg har fundet et stykke blødt nu. Kom her. Du skal knippe, de kører der hele tiden. Det kan nogen mercy. Bolden. Fuck ham. Fuck ham, brød. Hvor skal vi lave portalen henne? Skal vi ikke bare... Vi skal lave det kompakt, så alting bare op af hinanden her, fordi vi skal ikke... Jamen, jeg tænker på, skal vi ikke starte på sådan et... Vi kan måske lave sådan en platform... Hvor fanden er du henne, ikke studerende? Skal vi ikke gøre det? Nej, værsgo. Take this. Hvad? Værsgo på flintet. Skal vi ikke bare lave sådan... Nå. Yes. Jeg går herover. Den er ikke så skide nem at fjerne igen. Jeg står bare herover og lader som ingenting. Yes. Nej, en flot udsigt. Skal der ikke skyde pile, mand? Man kan blive blind. Jeg kan blive blind. Hold kæft, mand. I har taget så stof, mand. Det har jeg. Jeg har lige taget en Torpils Max. Det er mit stof, så... Yeah. Jeg tager også lige noget drik her. Gør noget ud af det? Nej. Vi skal da bare smække den op som amatør. Nå, okay. Jamen, Minecraft det, noobs, mand. Hvad skal der sige? Man vil gerne have dømme, hvad der var, lave sådan en mega noob farm med vand hele vejen hen, ikke? Det er dig. Prøv at høre her, ikke også? Det var noob med det her forår. Prøv at høre her, ikke også? Drengene. Det var midlertidigt, ikke? Det ved I også godt. Prøv nu, sådan, nu har du lagt marken, Tanser. God, mand. Hey, mand. Det var sgu da dig, din hund, mand. Flok analfabets, altså. Hvad skal du spørge sig? Det er jo kræftet med. Hvor fanden har jeg gjort min hoved? Ja, jeg ved sgu heller ikke, hvor du har lagt Janni henne. Ej, nu er I straft. Ej, hvor er det salt, mand. Hvor er det salt. Hvad fanden er det salt? Hvad snakker du om? Er du stoffer, eller hvad? Hvor jeg kan ikke... Nu er jeg nede i nettet, ikke? Nu skal vi finde. Kom nu herned for helvede, dreng. Hvad? Kommer vi samme sted hen, eller hvad? Ja, jeg ved ikke. Det altså, sikkert op. Nej, hvad så? Jeg er sikkert over i min base. Holy shit. Det skulle vi da lige have tænkt på. Ej, jeg tror ikke, de konflikter, når de er så langt fra hinanden. Prøv lige at gå tilbage, så hvor vi havner, når vi går tilbage. Ja. Vi havner, hvor vi bor, super. Fantastisk, mand. Ja, det er sådan et hvidt begreb, men det er så også det, man... Jeg forstår, hvad du mener. Vi havner i den nye sted, ikke? Den okay, nye sted. Okay. Men vi skal sådan set bare finde... Hvad skal vi lave for? Der er et fort, der er også... Oh shit, mand! Der er et fort, den vej der. Telefon, der er gæst, det er... Det er sammen! Ej, det er jo helt vildt. Herovre, der er et fort, der er... Jeg kan ikke arbejde med det her, jo. Jeg kan arbejde med det. Fanden i helvede, mand. Gæst! Den vej derovre, der er et fort. Hvor? Har vi allerede fundet et fort? Jeg kan se fortet derovre. Ja, jeg kan faktisk også se det nu, ja.
Jeg kan sende nogle små pæle og stikker ned og tænker mig, de her. Vi til det, eller kæft, mener, man, vi er jo pro-Minecraster lige her, det her. Vi er vildt pro, man. Vi har bare fundet lava. Der er lava over det hele, guys. Det er crazy, det her. Jeg har fundet lava. Det var godt, vi sparede på det lava, vi havde, fordi det er ikke nok her. Nej, det... Okay, nu skal vi skubbe til hinanden, det er ret trist. Jeg tager altså lige en anden pickaxe til det her. Ja, yeah, vi følger bare efter. Ja, jeg tror, at der gik så gange, at vi sidder to gange, så... Gonna make the road. Make the road, bitch. Oh, this is very... Ej. Der er pænt højt. Der er rimelig tydelig spor efter dig. Åh, undskyld. Au! Der har været fede idioter her. Har du det? Det har kraftet med vand. Wow, vi har nå, været her. Lad os prøve at se på det, ikke? Det kan være, at der er wards, fordi vi bare tænkte, det har vi allerede i forvejen, så... Ja. Skal have blaze rod, eller det er wards, vi skal have, eller hvad? Vi skal bruge blaze... begge dele, faktisk. Okay. Hvad skal vi bruge blaze rod til? Til at lave en brewing stand. Nå, det hedder Benny, eller hvad, men det... Jamen, han er ikke endnu, så... Benny er her jo ikke, fordi... Det er rigtigt nok, ikke bare fjoller, mand. Ej, tal så for helvede. Jeg fjoller bare for meget, det er det godt. Jeg er helt meget god til at lave den trap her, Mads. Det er helt sindssygt, hvad fanden laver det, du sagde? Det er da helt galt det her. Vi kommer op på et eller andet tidspunkt, der er vi opkæsset. Hvad skulle Robert en gave? Tak for det. Ej, jeg står lige og mangler sådan en. Det kan jeg godt sige. Ej, det er det, det her lorte, det er det her lorte Netherfort, der bare er yberskrald, eller hvad? Jeg mener, jeg har været det her for mange år siden. Mange år siden? Hvor fanden kom vi op hen? Det var her. Skal vi sætte noget fakkel eller noget? Jeg sætter bare fakkel over det hele. Jeg sætter sådan en. Vi sætter en donut med en fakkel. Så det er udgangen. Vi fakler på, mand. Så bliver det bare. Så bliver der sgu løs, mand. Sæt, der er noget herinde. Det er vi hjemme altid. Vi kan aldrig, vi bare aldrig vidt igen. Og så kommer vi tilbage. Hvor fanden skal vi hen, mand? Shit! Se, om jeg har været før. Hvad skulle der ind der? Der er blaze her. Der er blaze spawner her, Gex. Jamen, jeg har ordnet. Jeg har loot. Jeg har sort of looting, så jeg kan bare få 10 hver gang. Ja. Ja, der var tre der. Der ved jeg ikke noget. Jamen, så har vi fået den ene ting, vi skulle have. Hvad var den anden? Så var det bare blæs rod. Nu mangler vi Netherward, ja. Netherward. Hvor er det rigtigt? Ikke Netherward. Sku Netherward. Det er ikke blæs rod. Hvad fuck snakker du om, han? Er der på stof, eller hvad? På ja. Stof? Når du spørger, så... Kigger vi sgu lige herude. Jeg løber lige rundt i gang og ser, om vi kan finde det her. Gør jeg sgu også der. Se om der er noget spændende. Del os bare. Ja, så er det bare virkelig om lidt. Alle. Jeg fandt et sted, hvor der skulle være Blaze eller Netherwarp, men de er blevet taget, så... Nå, men så spawner vi den bare ind. Det må man godt, det må man godt. De blev taget herfra, men der skulle have været nogen. Der burde have været... Hvorfor? Der burde have været herovre, men de er blevet hugget, så... Når jeg tager, så plejer jeg altid at lade to være. Bare sådan for, du ved... Jamen, der er også personen, okay. Der har været her, også taget Soltrain, det kan jeg fortælle dig, så... Jamen, så når mig. Soltrain er også gone. Der er ikke nogen Netherwarp. Men hvad skal der ske? Jamen, det er bare lootet, mand. Hvor fanden er I blevet af? Ja, vi er væk. Vi er væk. Vi er lige så for meget. I'm lost. Nej, jeg er ikke væk. Jeg ved godt, hvor jeg er. Ja, det var dårligt forsøgt, det der. Nej, men det var bare sådan, så ikke vi... AAAAAH! Hvad var du på at blokere mig? Fuck! Hvad laver du, Rokke? No, no. Der har været nogen her også, for fanden. Nej, No. Der står lort ved en kiste, mig selv, der skrædder. Don't die. Hopper du lidt lava, eller hvad? Nej, der er de der blazers der, der er lige lavet sneak attack. Jeg løb ned en gang, og så spurgte det. Er det botfuck? Kan I høre det, mand? Ja. Hvorhen er det, han? Det er altså, nu står jeg ved udgangen. Okay, det er meget godt. Er det det? Ja, det ved jeg ikke. Så må vi vente på, at Benny han kommer. Vi har nemlig alle sammen taget nogle ting med for det gamle. Han har taget... Han snakker med hans også om lidt af ordet, men gjorde han ikke det? Oh, nu kan jeg se... Jeg kan se... Jeg kan se jeres navn. Ja, vi kan blive på vej til dig. Right here. Hallo! Is this the way out? Er det her udvejen? Ja, det er den her vej. Ja, det ser sådan ud, ja. Follow me. And I will lead you to greatness, okay? Okay, der er en eller anden place, der skal vi lige have nakket. Nå, nu synker den. Fuck, hvad er det? Down in the lava. Vi har noget udenryg. Det er svært at se, når folk er inde i den. Åh, shit. Som ikke falder ud. Ja, jordom, man. Ja, ikke fandt ud over. Jolo over kanten. Nu kan jeg så ikke huske, hvor vi kom fra. Nej, det kan jeg ikke. Der er en portal derovre. Ja, det må være den. That's so. Ja, det sagde jeg så. Det kunne være, at vi skulle prøve at markere vejene. Holy shit, ja, det var jeg, fordi jeg gik sådan grad der. Hvor fanden var det? Var det her? Han enderpøller bare stedet den fucking ene butter der, mand. Seriøst?
Det er da bare epic parkour, mand. Og lige forbi Pigman, når han opdager mig. Ikke sniger manden på træen, og så er det ud af den her kylling. Så er det fikst. Så kan vi sgu lige bækse sådan en dejlig... Fuck a bit, mand. Det er bare net, når vi kommer tilbage. Jeg kan så ikke huske, hvordan fanden er det, man bygger det med egentlig. Brewing stand, det er 3 stykker cobblestone og 1 blaze rod. Ja, og jeg har 2 ekstra, hvis det er. Jeg har ikke noget cobblestone i bunden. Jeg har ikke noget cobblestone, jeg har sun touch. Vi har ikke noget cobblestone. Har du noget cobblestone? Nej, det har jeg ikke. Hvor hugger du sten hen, så kan jeg gå ned og hugge noget, hvis det er. Jeg tager bare en. Jeg gør easy. Easy. Ja, gør det, mand. Total low survival. Det var, ej, fuck det. Jeg bygger det bare igen, det skulle bare lige have... Ja, så er bare 3 stykker i bunden, og så en blazerop, eller blazerop midt på. Kunne jeg, vi skulle starte op på en mine, så tænker jeg. Det lyder som en god plan, vi gør næste episode. Det lyder som en god plan. Ja, nu er jeg faktisk her. Du er gået 20 minutter med action packed. prøv at vise jer lidt, hvordan man starter. Så det går. Det er bare det normalt, jeg ikke optager. Og vi ses, ikke? Ja, man ses. Ses på grillen. Brøl.